Hej venner! Så blev det oktober måned, og du er sikkert rigtig spændt på, hvad det er for nogle kort, jeg har trukket for dig i den her måned. Inden vi går i gang, så vil jeg lige starte med at sige, at det her det er en generel læsning, og for at få budskaber kun til dig, så vil det kræve en personlig læsning. Så skal du klikke ned i hjørnet og sende mig en besked, så finder vi ud af det. Jeg får hver måned en masse spørgsmål om mine priser og hvad for nogle ydelser jeg har. Og for at gøre det lidt nemmere for mig, så vil jeg lige fortælle dig, hvor du kan finde min prisliste. Og det kan du under fanen tjenester inde på, på min Facebook-side. Jeg vil også lige gøre lidt reklame, fordi jeg kommer jo til København til Halloween-hygge på Frederiksberg den 27. oktober. Og der er gratis, det er gratis for alle, det koster ikke noget at deltage. Det eneste, det koster, det er en kage. Du må gerne have noget kage med, fordi så laver vi et stort kagebord, og så skaber vi noget hygge. Det er sådan, at du kan komme, hvis du er sådan en skabstarotter, og du har nogle tarotkort derhjemme, eller nogle englekort, og du har brug for at få noget viden omkring, hvordan lærer du de her kort at kende, så kan du altså deltage i det her arrangement. Men det kunne også være, at du bare har lyst til at komme og sige hej, eller se mig i heksekostyme, og få en lille grine over det. Når nu jeg har sagt det allermest vigtige, så lad os komme i gang. Fordi det er jo en spændende, spændende måned, må jeg sige. Du er gået lidt i tænkeboks, kære veder. Du er gået lidt i tænkeboks, og du er gået i gang med at mærke efter, hvad fanden er det, du føler. Der skal ligesom være en... Der skal være konkurrence i hele det her stemningsleje, som du har inde i din krop. Hvad sker der op i dit hoved, og hvad mærker du nede i dine ben, og hvad siger din mavefornemmelse, og hvad fortæller dit hjerte? Og det kan nogle gange være en stor sammensurium af følelser, og derfor er man nogle gange nødt til at sætte sig ned og gøre det, som de gør på billedet her. De mediterer. Og det er forskelligt, hvad der virker for os. Gør det på en måde, som fungerer for dig. Men jeg vil altså sætte 5 minutter af hver dag, som er dine, til simpelthen at mærke efter, hvordan du har det. Der skal ske noget forandring, og du er på vej ned af en ny vej. Du har taget en beslutning om, at der skal ske noget nyt. Og der er stadigvæk lidt hjemvej, eller stadigvæk angsten, fordi at du godt er klar over, at nu skal der til at ske noget nyt. Og med hver en ny begyndelse, der er der også lidt angst forbundet med. Han står og kigger tilbage, han har lidt hjemvej, han vil gerne tilbage til mor og far. Men som teenageren, så er han også godt klar over, at han er nødt til at flytte hjemmefra. Der kommer altså bare den der tid. Så måske har du et barn, der flytter hjemmefra her i oktober måned, eller måske er du klar til at flytte hjemmefra. Der skal i hvert fald til at ske noget nyt, du skal op ad nogle nye veje. Det skaber så lidt konflikt. Fordi vi har 5 svær, og 5 svær, det er enten en verbal konflikt mellem nogle andre mennesker, men i det her tilfælde ser jeg altså, at det er en konflikt, der foregår inde i dig, fordi du er i gang med den her forandring, der skal til at ske noget nyt. Jeg elsker forandring, men jeg er jo heller ikke ligesom alle mulige andre. 4 stave. 4 stave kommer med en festlig begivenhed, så det kan være, at du skal til noget midsommerfest, det kan være, at du skal til bryllup, barnedåb eller selv holder rundt fødselsdag, men det er altså en festlig begivenhed, hvor du virkelig kommer til at have det sjovt. Så der kommer altså til at være fart på, og der kommer til at være en masse spændende arrangementer her for oktober måned. Du skal lige være opmærksom på, hvem du lukker ind ad din hoveddør. Djævlen, han kommer altså med svindel, og han kommer med snyd. Så er du ved at starte din egen forretnings, eller din egen forretning, så vil jeg være opmærksom på, hvem du allierer dig med. Lige lave en baggrundsresearch, fordi djævlen kommer altså for at snyde. Er du opstartet i et nyt parforhold, så vil jeg også anbefale lige at tjekke vedkommende ud, fordi der er altså en lille smule fare på færre, når vi har djævlen, for djævlen han kommer for at spænde ben for os, og han kommer for at gøre tingene mere besværligt for os. Så, men det er også altid besværligt,
Og det er altid lidt svært, når vi skal på en ny vandring, når vi skal gøre noget andet end det, vi er vant til, når vi skal ud af vores komfortzone, så er det tit, vi møder djævlen. Så det behøver altså ikke at være værre, end at det er simpelthen er den her forandringsproces, der er på vej. Men du har altså taget beslutningen om, at nu skal det altså ske. Du skal ned ad nogle nye veje, så for nogle af jer, der handler det simpelthen om at tage skeen i anden hånd, gøre noget andet end det, I plejer, som sagt, ud af den her komfortzone, fordi du skal ud og opleve, hvad der sker ude i verden, du skal se noget nyt, du skal have noget mere hygge ind i dit liv, og du skal have noget mere glæde ind i dit liv. Vi har kongen, som sidder med kagen, apropos kagen, jeg snakkede om, ja, husk kagen, og rødvinen, han er så grounded, så selv slyngen er begyndt og vokse op af hans ben, og han er virkelig i harmoni og i glæde, og du vil gerne være i harmoni med dig selv. Det er du ikke på nuværende tidspunkt, og det er du heller ikke i starten af oktober. Ting tager tid, og det har du heldigvis masser af, eller også så sørger du for at få det, fordi for det tager altså lidt tid at komme herhen til kongen, hvor man rigtig kan spise frugterne af det hårde arbejde. Men ved du er altså godt på vej. Det kræver altså, at du ser lidt kreativt på tilværelsen. Tre mønter handler om at se tingene fra en anden vinkel, end du er vant til. Jeg vil endda også anbefale dig at alliere dig med nogle gode venner, som kan hjælpe dig med at beskue de her spørgsmål, som du har. Som sagt, hvis du er nystartet iværksætter, eller er startet på et nyt projekt, så tal lige med nogle af dine gode venner eller kollegaer omkring den her forandringsproces, fordi der er nok noget, der er en vinkel, du ikke har set, som er alfa og omega for den her vækst kan gå i gang. Og så har du sværdens page, og sværdens page, han har smidt alt, hvad han har i hænderne, for at sige, hey, se hvad jeg har at byde på. Og han er fuld af power, og han skulle ikke sådan lige til at vimpe af vejen. Så du er virkelig målsat, og du gør, hvad der skal til, altså for at du kan komme i mål. Men det kommer også til at bære frugt, fordi vi har stjernen, og stjernen kommer med et ønske, der går i opfyldelse. Det er i øvrigt, næsten alle har fået det enten i tarot, eller også har de fået det i deres orakelkort. Så der er altså et ønske på vej til dig, eller et ønske, der går i opfyldelse. Og er du spirituelt betonet, så må man sige, at oktober måned, der er du virkelig i din spirituelle energi. Altså, når det så er sagt, så har du fået self-forgiveness, så tilgiv dig selv for al den smerte, der har været tidligere, og så kom videre. Make a wish, apropos stjernekortet, som jeg sagde til dig. Når man ser en stjerneskud, så må man ønske, hvad er det, du ønsker? Hvad er det, du drømmer om? Father healing handler om at sende de her tanker om fader issues ud i universet, så du kan give slip på dem, fordi det vil altså hjælpe dig til at blive styrket rent menneskeligt. Friendship handler om, at du skal benytte dig af dine venskaber, apropos de tre mønter. Brug dine venskaber, fordi de hjælper dig altså virkelig, særligt i forbindelse med den her arbejdssituation, som for nogle af jer kommer til at være i. Og så skal du ikke, begrænse dig af dine drømme. Dream big, tænk stort, tænk ud af boksen. Man må godt have lidt storhedsvanvid her i livet. Bare kig på mig. Altså, hvis ikke vi går efter vores drømme, og hvis ikke vi stiler højt, så kommer vi i hvert fald heller aldrig derhen. Så sæt dig op på en piedestal og gå efter det, du drømmer om. Music for manifesting handler altså om, at musik virkelig hjælper dig her i oktober måned. Så lyt til musik på vej på arbejde, hjem fra arbejde, måske endda på arbejdet.
Det vil virkelig være godt for dig. Ved, at du bliver hjulpet af universet, og de hjælper dig i hele den her proces, som du befinder dig i oktober måned. Og så skal der altså træffes et valg. Hvad er det for et valg, der skal træffes? Er det et spørgsmål om du skal sætte det her projekt med den her arbejdsrelation, eller det her arbejdsprojekt, skal du sætte det i gang her i oktober måned? Er det et spørgsmål om, hvor mange penge, der skal investeres? Eller hvad er det for en beslutning, der skal tages? Handler det i virkeligheden om du skal tage på en ferie? Er du ved at planlægge en ferie? Der er i hvert fald en beslutning, der skal træffes. Når det så er sagt, så har du fået Sanctuary, som handler om, at du skal altså trække stikket og gøre noget godt for dig og din sjæl. Måske er det på tide, du får lavet et fodbad, eller går ned til den lokale massør og får en ordentlig gang massage, men gør noget godt for din sjæl. Waterflight hedder den. Og Waterflight handler om det her med, at nogle gange, så bliver vi båret af vandet, hvis det der med at flyde ovenpå og være let. Og vand, det er følelser, og du er altså omgivet af mange følelser her i oktober måned, men det er jo dejligt. Og så har vi Time and Tide, som egentlig bare fortæller det samme en gang til. Det her med at få implementeret sine følelser på hele aspekterne. Altså at få ens privatliv til at hænge sammen med ens arbejdsliv. Og der er mange følelser i spil, for vi har de store bølger i baggrunden. Vi har i øvrigt også solen, som er på vej til at bryde igennem skyerne, eller ja, der er ikke nogen skyer, men at bryde igennem, og det er sådan, at når vi har solen, det er noget vrøvl, det jeg sidder og siger, men når vi har solen, så er det altså glæde og harmoni, der på vej ind i vores liv, så ved, at hvad end du har måttet kæmpe med her de sidste par måneder, så begynder det altså at falde på plads her i oktober måned, det er ikke så tosset, vel? Så har jeg trukket to krystaller til dig, og det første, du har fået, det er en turkis. Spirituel rejse, din sande overbevisninger bliver mere tydelige for dig, hvilket gør, at du foretager nødvendige ændringer i dit liv. Hold nu kæft, hun er spids, hende der, Vicky, hva'? Og så har du fået en kalkit. Travle tider og multitasking. Tag ansvar for dine planer i denne travle tid og undersøg ærligt de underliggende grunde til, at du har travlt. Mm-hmm. Det lyder også næsten som noget, jeg har sagt. Det var, hvad jeg havde til dig i den her omgang. Kære vædder, jeg vil gerne takke dig for at følge med, for at dele og like mine opslag. Det betyder alverden for mig. Smid en besked, hvis du ønsker at få en læsning. Og ellers så ses vi til endnu en læsning i november måned. Tak fordi du fulgte med. Hej hej!